alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag skal vi simpelthen ud af huset, fordi det har været rigtig, rigtig kedeligt i de her coronatider. Der er jo online skole og alt det der, og mine forældre er rigtig blevet trætte af. Så vi skal ud i dag og prøve lige at se, hvor godt vejr det er. Blå himmel og masser af sne. Og det betyder selvfølgelig, at vi skal ud at kælke. Og tæt på os, så er der ikke sådan nogle specielle bakker. De er virkelig, virkelig kedelige. Men min far sagde til mig på et tidspunkt, dengang jeg var lille, Så var der nogle rigtig gode bakker der, hvor han boede. Og han boede i Hjørring, der hvor han var lille. Så vi skal simpelthen til Hjørring. Og det, jeg tror også, det er der, hvor Jenny Gade bor. Og jeg tror også, det sådan, måske er Jenny Gades baghave. Så lad os bare komme derover. Så er vi ankommet til Hjørring Bjerge, og lige når jeg lige har set det, så er den, ja, det ser i hvert fald rimelig vildt. Den er meget mere stejl, og den er også meget længere i forhold til den i Aalborg. Jeg kan lige vise jer, hvordan den ser ud. Jeg tager den lige med. Her er den simpelthen, den er virkelig kæmpe. Prøv lige at overveje det. Så jeg tænker bare, at vi skal prøve den og se, om den er så vild, som min far siger. Han er bare stået til at køre. Han skal køre nu. Kør nu! Hvor er den kørt langt? Og det var så det. Jeg håber ellers han faldt, men det gjorde han ikke. Var den lige så vild som den var lille, eller? Eller hvad? Var den lige så vild som du var lille? Nå, jeg håber ellers du væltede. Det kunne være sjovt, det kunne være content. Så er vi oppe i tårnet i Hjørring Bjerge, og jeg tror faktisk, det er det højeste punkt. Vi er rimelig langt op, og prøv lige vent. Jeg tror, jeg kan se Johnny. Johnny! Nå, nu vil jeg simpelthen afslutte videoen. Det var rigtig fedt at komme lidt udenfor, få lidt frisk luft og være sammen med familien. Og min far havde faktisk ret med det med bakken. Den var virkelig stejl og virkelig, virkelig hurtig. Og der var også en masse, der kunne genkende mig, og jeg fik taget en masse billeder. Men vi så desværre ikke Jenny Gade. Jeg havde heller ikke forventet at se ham. Men ja, det var så alt for den her video. Vi slutter selvfølgelig af med videoen med
rutinen. Vi kender den. McDonald's til sidst altid. Så det var alt for den her video. Vi ses en anden gang. Husk.